Jeg hedder Rasmus Gård Boring. Jeg er pianist og redaktør i forlaget Højskolerne. Vi er i gang med at præsentere nye sange i Højskolesangbogen, som jo udkom den 12. november 2020, med ikke mindre end 151 nye sange ud af hele bogen til alt 601 sange. Til at hjælpe mig med det, har jeg inviteret sangerinde og sangskriver Julie Maria, som er med her for at synge for sammen med mig. Den her sang er oprindeligt lavet som en morgensang til Grundtvigs Højskole, og forfatteren han hedder Thorkild Bjørnvig, og han skrev sangen i 1991. Der fik den en melodi, som aldrig rigtig har slået ordentligt igennem, og derfor har Lasse Skovgaard, som også er en af de nye komponister i Højskolesangbogen, komponeret en ny i 2014. Og det er den, der nu er repræsenteret her sammen med teksten. Så den vil vi meget gerne lære jer. Vi ser det i de klare nætters himmel. Vi ser det i de klare nætters himmel, hvor solens stjerne i galaksens fremmed og lyset strømmer gennem vor pupil. For uden sol var øjet aldrig til, og øjet lå et skygge her til søvn. Nu tændes purpur i de mørke sky, nu svinder lyset i de store byer, mens jorden langsomt drejer frem mod øst. Belyst bliver fjerne bølger kyst bag kyst af solens ubevægelige ild. Nu vækkes fugleskar jorden over i skov og by på klipper, hvor de sover. Morgens stjernen stråler og går ud. Nu svirper luft og vand mod søvn i hud. Vi er vågnet før og vågner en gang til. Med stilhed og med sang begynder dagen, for telefoners kalden bilers jægen. Og morgen middag selv og aften glød, hvor sol som stillhed sang, hvor fastslår man fornyer. Bag dagen som den er, der svæber skinner en større dag, som aldrig forsvinder. Bag smerten står en dør til den.